Og det velkommen tilbage fra reklamerne. Det var Adelus, vi havde med fra Thy, som vi så fandt ud af ikke var en skøn jomfru alligevel, men bare var en mø fra Thy. Ja. Adelus, vi nåede til publikums spørgsmål. Vi hørte lidt om en kæmpe pik i forhold til penge. Er der andre ude i publikum, der har nogle spørgsmål til Adelus? Nej. Hvilken bogstørrelse bruger du? Hvad? Undskyld. Det er bogstørrelse. Det føler jeg ikke er et passende forum at tage op her. Så det var det igen. Ja, Vestmand, ja. Da du var sammen med Ebbe, da I faktisk var forlovet, så du på nuværende tidspunkt, eller daværende tidspunkt, så var du sammen med Peder? Jeg ser, nu begynder det at blive lidt rørstrømsk her, ikke? Jeg føler ikke, at det er passende at spørge mig om det nu. Hvor at ja. Det ved jeg ikke. Vennerne, de Ja, videre. Næste. Har du et spørgsmål derovre? Nej. Jeg har faktisk et til. Har du et til, ja? Jeg har faktisk et til. Jeg hører jo, at dig og Ebbe, I var jo sammen, I var jo faktisk forlovet. Ebbe, han havde en hel masse penge jo. Der var noget med, at du fik en hel masse af dem. Er mulighed for, at du kan slå det videre på noget, så kan du finde noget en gang dag her sammen også nu. Jamen, må jeg lige Og du bliver selvfølgelig på café.